Velkommen. God fredag eftermiddag. God weekend. Lad os prøve at optage med mit gamle pocketkamera her. Der er vist ikke så meget vidvinkel på. Jeg tror, den optager en lille smule tydeligere end den her. Jeg har været ude og skrælle kartofler. Min computer er lige crashet. Jeg har lige læst om Hannover. En stor by i Tyskland. Der ligger en delstat, der hedder Lower Saxony, som jeg læste om i formiddag. Der ligger det sydlige, den der tyske delstat, Lower Saxony. Syd for Hannover, så ligger det der hedder Harzen. Det er så, hvad vi kalder på dansk, det hedder Harz, H-A-R-Z på tysk. Der ligger sådan en Harz Nationalpark og Goslar og sådan noget. Jeg tror, jeg var dernede 40 år siden. Jeg vil skrælle nogle kartofler. Hvis jeg bare stiller kameraet nu, det er som mit gamle pocketkamera. Det er 3 år gammelt. Det har jeg ikke optaget kun 50 gange på. Yes, jeg har en svinekotelet også. Men lad os lige skrælle kartoflen lidt. Så det er så til 2 dage, så det er så til fredag, lørdag, nej fredag, søndag. Jeg har ikke spist noget i dag. Så vi kan også bare tænde for, lad os tænde for stegepanden. Men det der kamera her, det kan godt finde på at lige pludselig dreje ind og filme ind i væggen og sådan. Nej, lad os bare varme stegepanden på 6 og et stykke plat margarine på. Jeg skal også tænde for oven. Så skal jeg lune det der brun sovs. Lad os bare tænde for det hele. Jeg kan altid skrue ned på 1. Når det der svinekorn lidt er stik færdigt. Jeg kan sagtens spise 2, men jeg har kun taget 1 op. Fordi jeg skal jo under 100 kilo. Jeg har lige vejet mig i dag og tabt mig 2,7 kilo. Det er meget flot, udover at jeg nærmest spiste over 1,5 kilo slik og sådan noget. Så og det er fordi, jeg ikke har spist så meget mad. Så jeg kan sikkert godt have tabt mig et kilo mere, hvis jeg ikke har spist alt det der slik og chips. Nu har jeg tabt mig 3,5 kilo og sådan. Det gør jeg ikke noget, jeg spiser lidt slik. Det skal ikke være på den måde, jeg gjorde nu, med at købe sådan en pose til 400 gram. Så de har de der kaloriefattige lakridser hjemme. De her, de koster bare 25 kroner. Men ellers så har de har de der sådan nogle gajote ganser, de har. De har 3 for 12 kroner, så 4 kroner stykke. Der er 200 kalorier, 100 gram, så sådan en æske der er der 50 kalorier. Så hvis jeg spiser sådan 2 æsker på en aften, jamen så har jeg spist 200 kalorier. Så det er sådan noget lignende, men jeg skal altså ikke gøre som før, jeg køber 20 æsker. Jeg køber 20 æsker kalorier, for så spiser jeg dem bare. Så lad os få noget koldt vand i den her. Så det glæder jeg mig til, det jeg har ikke spist noget kød hele juni, så derfor har jeg sat en masse ris og kød på min madplan. Jeg skal bare have noget mad hver 3. dag, og så lidt brød og lidt frugt og grøntsager nu har. Jeg vil være super lav med penge, jeg har næsten ikke nogen penge, jeg har under 200 kroner tilbage. Når jeg betaler mine regninger på fredag, så skal jeg endda betale, min Netflix bliver trukket. Også 120 kroner midt i jule, men det kan jeg nå at afvise. Men min YouTube-penge er ikke kommet nu, så der er jo ikke nogen 100% garanti for, de kommer. Men det kommer så nok, bare kom den 25. Det er jo morgen, men jeg så regner med, at de så kommer i dag. Fordi det er fredag i dag, så det passer meget godt, de kom i dag. Men sådan fungerer det desværre ikke. Lad os få taget halvdelen af det gode sovs her.
købt, det er, jeg tror, det er Netto's. Netto har vi hjemme, har også en brun sovs her. Det er Netto's, den er så lidt mindre end Lidl's. Jeg køber Lidl's, den er jo nærmest meget større. Der er meget større, den er meget bedre til at dele i to. Og Irma's, Irma er endnu mindre den her. Så jeg køber bare den der fra Lidl. Men jeg tror, det er den fra Irma, som smager bedst. Men ja, det synes, de smager sådan nogenlunde. De smager nogenlunde ens. Yes, så er der sådan en her. Så er der sådan en her til i overmorgen. En dejlig brun sovs her. Jeg har ikke spist noget i dag. Så lad os bare smide den svinekotelet på nu med det samme. Der skal jo ikke stege, en halv time. Jo. Så lad os så bare tænde for vandet også. Kogevandet, smid den svinekotelet på den. Stegepanden står kun på 6. Det er fint nok, vi kan altid skrue op den for 30 af de her. Der er kommet lidt flat margarin på, jeg vil lige vaske den af. Så er lærken nede i vasken her, så faktisk bruge den her til at spise af. Lad os vaske den op her. Den er pivsikker, og gider ikke stå op til det lige. Jeg står og skralder, det tager mig lang tid at skralde det her. Så er der noget, jeg skal bruge her, jeg skal bruge sådan en sovseske her. Jeg skal ikke gider ikke stå og vaske op nu, fordi jeg skal skralde på de kartofler og få ned i få dem ned i bunden. Det er sådan nogle små nogle her. Jeg kan bedst lige store kartofler, fordi så skal jeg ikke skralde så meget. Du kan også se sådan en her. Sådan en der kan jeg jo dog nok skralde, jo. Kan man skrælle sådan en? Ved du hvad, det gør jeg ikke. Den smider vi ud den her. Så der er allerede mindre. Det er så 1 kilo kartofler, men det virker bare enormt lidt for mig. Det virker jo... Altså når jeg skrælder de her, kunne jeg godt spise alle sammen på en gang, men det skal jeg så ikke. Når skrællen er kommet af, så er det jo over 10% af kartoflen. Så er der ikke mere end højst 900 gram kartofler. Så er der også 460 gram kartofler. Eller mindre, men det er fint nok. Så må jeg tage mig en tomat senere, en agurk. Jeg skal ikke spise 700 gram kartofler. Nej, det er, så jeg kan godt spise alle de der kartofler. Så, men sådan et kilo kartofler er jo ikke diæt. Det var 900 gram kartofler. Jeg skal jo ikke spise 800-900 gram kartofler. Vi faktisk har lidt salt og peber på den der svinkornet. Ej, det er altså lidt nemmere at skrælle, hvis kartoflerne er store. Jeg synes, jeg godt lide kartofler, men jeg synes, det er lidt irriterende at stå over og skal skrælle dem. Jeg skal bare se på noget salt og peber på den her svinekotelet. Jeg ved ikke, om jeg kan stille kameraet her, det kan man vel nok gøre. Nu må jeg ikke se så meget af det.
Disney, billig, lille billig svilkolet, der er ikke meget smagsning. Så svilkoletten er på her. Den er på 6, og sovsen 95 grader er en der. Skal vi så se bare have skrællet de kartofler her. Det den gør, jeg skal lige holde øje med hvor linsen. Jeg skal lige bruge den tallerken her, for der den der paletkniv skal lige lægge på kanten, så det ikke kommer fedt ned på min bordplade. Og så lægger jeg lige paletkniven her der. Jeg skal se, hvor mange softwaren har vi her. Lige softwaren, så det var en tom flaske. Vi skal skralde kartoflen og op i gryden her. Som sagt, det er ikke noget, jeg er på at stå og optage det hele på video. Så jeg skal bare lige have skrællet de åndssvage kartofler her. Det kan jeg også lige stå og gøre, fordi de tørrer. Så den her ind her, og kniven og skeen her. Yes, nu skal jeg skrælle de kartofler nu, fordi der er allerede gang i gryden her.